Fuck det, som Oliver lige siger. Velkommen til Map Let's Play EP1. Ja, Let's Play 1. Undskyld, og vi skal spille FNAF. Og vi har aldrig hørt om den. Nej, vi fandt den bare sådan inde på sådan en hjemmeside. Nej, vi fandt den inde på Google. Og Oliver, han har pigeskin lige nu, men fuck det altså. Altså, jeg har hørt på vi går ind i etteren. 1, 2, 3, 4. Jeg vil læse, hvis der er nogen skilt dernede. Lord, der er et lava-ting. Nej, jeg vil læse, hvad der står. Der står, place lava here to run power of out. Skal vi? Nej, vi skal ikke bruge power out. Jeg har noget lava. Jeg lægger den i kisten. Jeg er det. Nej, jeg er ikke noget kisten. Jo, der er mange kart til kisten. Okay. Jeg tror, det her er ens office. Altså, vi kender godt Five Nights at Freddy's. Har du monster slået til? Jeg skal kigge. Nej. Fuck. Tør du? Jeg har slået dem til. Oh shit. Hej. Hvad fuck laver du? Jeg skal ud og se det der salen. Oh my god. Undskyld, hvis det er meget mørkt lige nu. Freddy kigger på en lille. Det var en action. Er det her ikke? Nej! Hjælp mig. Nej, Jakob. Jeg døde, fordi jeg tænkte sådan exit. Og så tænkte jeg, at der var biler. Og jeg elsker Minecraft-biler. Det er bare det, jeg elsker. Og så tænkte jeg, yes, biler. Og så dør jeg. Fuck. Så der er ikke lava, vel? Nej. Er du sikker? Ja. Jakob. Hvad? Jakob. Det er sjovere, når vi har det på. Tror du, det bliver sjovere? Ja, Oliver. Det bliver meget, meget sjovt. Hvad sker der med det her? Skulle det ikke forsvinde? Det ved jeg ikke. Hvad for noget skulle ikke forsvinde? Det kommer bare med mit. Der er lava heroppe. Men du må over på at smadre blokken, Oliver, så dør vi. Undskyld, du står vejen. Kan det ikke? Jakob! Dræb mig. Okay. Hej. To run out. Ja, I kan se. Jacob. I see you forever. Jakob. Jeg er bange, Oliver. Jakob! Hvad? Du har sat lava. Ja, og hvad så, Oliver? Jeg sagde jo, vi er stå veje. Så jeg er bange. Au. Du lander bare på mig. Hvorfor vil du overhovedet være en pige? Jeg hedder Swag Girl. Det værste er, der er tit, hvor jeg har siddet... Der er tit, hvor jeg har siddet fast i det der vand, I går. Fordi... Og så kommer der bare sådan en zombie og dræber mig. Ja, det er så irriterende. Det er mega sørgeligt. Næste map, der ved jeg ikke. Nej, næste Let's Play. Så hvad for en map synes du så, vi skal prøve, Oliver? Skal det være Adventure map, eller... Oliver, der kommer en spider! Jakob? Hvad? Jakob, det kunne jo være sådan en, vi installerede over samme ting. Vi så du ikke, der var en... Nej, vi kan jo bare spille den på den her igen. Fordi der er jo FNAF 1, 2 og 3. Ja, men... god idé! I næste Let's Play, så kan vi... hvad den hedder? Så kan vi nemlig prøve FNAF 2. Ja. Yay! Så det kan godt være, den her ikke bliver sådan. Jeg kan slet ikke videoer, selvom de bliver lidt lange. Ja. Jakob! Jeg gjorde ikke en skid. Se, der står... What? Fail from high place. Der står fail. Oliver, du blev fail. Så står bare hopper, og så dør du. Så bare hopper, så dør. Ja, men hvad så? Og så dør jeg bare. Jeg kan altid falde bare en spand ud af det her. Oh my god, jeg skal lige have en spand. Ja, du kan altid døre, når Oliver han dør. Nej, ikke når han dør, når han går derud. Jakob! Der er en spider, Oliver! Fuck, jeg fik et chok. Lad være med at sætte lava. Hvor gik bag du? Hej! Strømmen gik, Oliver. Fuck. 2 sekunder.
2 sekunder. Ja, 2 sekunder. Oliver kan lige underholde jer. Nej, det er dejligt. Ready. Pizza. Undskyld det. Det var nej, strømmen er gået, folkens. Dørene er forsvundet, men det er mine ikke. Oliver, du tager ikke den der dør. Nej, min dør er ikke væk. What? Min dør er ikke væk. Altså ved mig, så er den forsvundet. Nu forsvandt den dør. Jakob, Hvad? nu fik jeg en dør. Nå, så kan jeg sætte den. Ja, bare sæt den. Fuck, Oliver! Hvad gør vi her? Freddy kommer lige om lidt og siger ding, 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 ding. Og jeg har altså lige sagt, jeg har lige sat... Jakob, Hvad? vores sted brænder jo. Jamen, nu er der ild i Freddy Fazbear, Oliver. Freddy, kom, Oliver! Ding, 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 ding. Skal vi gå ud og sætte en torch? Løb for livet! Torch! Løb for livet! Du bukker, Oliver. Løb! Så I kan se løbe bare hjem. Jeg har sat en dør. Tag alle vores ting. 2 sekunder. Løb. Undskyld det der. Nej, det husker vi. Nej, det behøver vi ikke. Så. Hvor er det stort og sæt? Hvad var? Undskyld det igen. Nej, Oliver, der er sat ild i din dør. Vi ses her i 2'eren, Jakob. Ja, vi ses. Hej, hej, alle sammen.